This clip is sponsored by Danske Spil. Jeg vil bare sige glædelig jul og godt nytår til hele FC Nordsjælland og alle fansene. Og tak fordi jeg måtte være med for denne gang til en god omgang træning. Og jeg håber på selvfølgelig på en sejr fredag aften. Ellers glædelig jul og godt nytår.